Hej, jeg hedder Rebecca. Jeg vil gerne fortælle lidt om vores nye studieretning her på Fjerritslev Gymnasium, som hedder Medie og Kommunikation. Medie og Kommunikation er studieretningen for dig, der interesserer dig for samfundsforhold og gerne vil vide noget mere om, hvordan medier fungerer. På Medie og Kommunikation kommer du til at arbejde med samfundsfag og engelsk på A-niveau, og det skulle gerne give dig en solid faglig viden og ballast for, at du kan komme ud og arbejde både med danske og internationale samfundsforhold og medier. En af de gode ting og spændende ting ved den her studieretning, det er, at du får lov til at bruge din viden i praksis sammen med vores spændende samarbejdspartnere, blandt andet Nordjyske Medier, hvor du kan få lov at besøge et stort mediehus og være med til at bruge din viden til at formidle nyheder til andre unge. Kommunikation er faktisk noget af det allervigtigste. Det er det, der er med til at adskille os fra dyrene. Det er, at vi kan kommunikere idéer til hinanden. På Nordjyske Medier, der er vi sat i verden for at skabe kontakt mellem mennesker, og bringe nordjyderne bedre og tættere sammen og give forståelse. Vi bygger på troværdighed, og vi laver både klassiske medier som avis, tv og radio, men også på digitale platforme. Og noget af det, vi arbejder med i øjeblikket, det er et eksperimenterende projekt, som hedder SIO, som er der, hvor elever på kommunikations- og medielinjen vil kunne komme til at deltage og prøve at udforske fremtidens medier. Gå ind på vores hjemmeside, hvor du kan læse meget mere om medie og kommunikation og alle vores andre spændende studieretninger.